Tak for invitationen til at holde en tale her. Tak til Philip for introduktionen. Og tak til jer, fordi I mere eller mindre frivilligt har lyst til at bruge de næste 10 minutter af jeres tid på at høre på mig. Jeg hedder som sagt Alex, jeg kommer fra NIT, og jeg er en af dem, der nok kunne have brugt 6 måneder i Hobro. For dengang jeg blev færdig, der var jeg nemlig 7 måneder arbejdsløs. Jeg repræsenterer i dag det virkelige liv, og jeg skal prøve at fortælle jer omkring, hvad det er for noget, I kommer til at møde, når I kommer ud. Først og fremmest vil jeg i tråd med de andre også sige tillykke. Det er mega sejt. Tillykke med jeres eksamen. Jeg synes, vi skal klappe lidt mere. Jeg synes, vi skal klappe af jer selv. Jeg synes, vi skal klappe af jeres undervisere, jeres familie, jeres venner og hvem der ellers er med til at gøre det her til en succes. Tillykke med det. Jeg er utrolig stolt af at stå her i dag, fordi foran mig ser jeg morgendagens rockstjerner. Det er jo ikke Madonna, Lucas Graham eller Gene Simmons, der præger forsiden længere. Morgendagens rockstjerner, det er nogle andre. Morgendagens rockstjerner, det er Steve Jobs, det er Jesper Buch, og det er David Helgeson. Fællesmængden for dem er blandt andet teknologi og innovation. Og teknologi her skal forstås og tænkes ret bredt. Det er ikke kun IT, og men IT selvfølgelig er en del af vores allesammens hverdag. De nye rockstjerner tænker løsninger og innovation på en anderledes måde, og de udfører den. Det er nogle af de kompetencer, I som diplomingeniør har været jer, og som I skal leve af. I 2004 sad jeg nede dernede, som Philip sagde. Og et par år senere sad jeg så også som civilingeniør. Dimensionsdagen er en lidt speciel dag. Det er kulminationen på enormt mange kopper kaffe klokken 2 om natten. Det har været en tid, som har været hård. Det er nok også en tid, som har været sjov, men det er nok også en tid, der har været allermest lærerig. For så står man her også nu og tænker, nu er jeg færdig. Hvad så? Og det er det, jeg prøver at fortælle lidt omkring. Jeg håber, når jeg kommer ud herfra lige om lidt, så vil I huske 2 ting. Nummer 1, hvad er det for en verden, I kommer til at møde? Og nummer 2, hvordan kan jeg som diplomingeniør bidrage til den? Verden i dag, den er præget af 5 megatrends. Den ene af trendene, det er vores klimaændringer, som vi ved vil komme. En af de andre megatrends, det er de demografiske ændringer. I 1960, da det er cirka et par år før John F. Kennedy gav sin tale omkring turen til månen, der var vi 3 milliarder mennesker. I april i år, der var vi 7,5 milliarder mennesker. Det er en forskel på 4,5 milliarder mennesker. Det svarer faktisk til, at top 10 af de lande, de allerstørste, mest befolkningstælle lande i verden, var ubefolket i 1960. Nu skal jeg tælle dem op. Det er Kina, Indien, USA, Indonesien, Brasilien, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, Rusland og Mexico. De ville have været ubefolket i 1960. Det er således en trend, vi bliver nødt til som samfund at gøre noget ved. Den megatrend, som nok er mest spændende for os diplomingeniører, er de teknologiske gennembrud. Nutidens evangelister underviser om det i Singularity University. Og selvom man tror eller ikke tror på den her religion og de her begreber, så ved vi, at den digitale revolution, den ændrer både adfærd og forventninger, den ændrer også services og oplevelser. Når jeg kommer ud, så vil jeg møde nogle begreber som disruption, Internet of Things, Industri 4.0, robotics, digital transformation og andre buzzwords. Den anden dag, der sad jeg og købte telefonen, og mit internet var gået ned, så jeg skulle ligesom få det op og køre igen. Og der sidder telefonen, og der venter jeg 11 minutter. Jeg synes selv 11 minutter er lang tid at vente på at få det løst. Jeg kommer igennem, og den rare mand siger så, at han kan ikke rigtig gøre noget for mig, men han laver en sag til Danish Support, som ringer tilbage til mig dagen efter, og vi får en snak, og de opgraderer min router, og så mit internet vil fungere igen. Det er vel egentlig godt nok. Jeg er sikker på, at I alle sammen har prøvet en tilsvarende situation. Jeg er sikker på, at I kan huske tilbage på det. Morgendagens servicedesk, der er der ikke nogen, der sidder og tager telefonen. Der bliver en eller anden form for avanceret Siri, som kan forstå, hvad jeg siger,
og agere på det. Altså talegenkendelse er i virkeligheden, Lars siger, det er noget, vi kan i lang tid siden. Det som der bliver svært, det er at skabe mening med det. Mine kolleger i NIT, mine rigtig gode kolleger i NIT, de sidder faktisk lige nu og arbejder på, hvordan kan vi få skiftet vores normale servicedesk, dem der sidder og tager telefonen, ud med robotter. Det betyder lige pludselig, at den jo ikke har nogen åbningstider. Der er heller ikke noget ventetid. Der er ikke nogen kø i telefonen. Den sover ikke, og den kan svare på det meste, have en dialog med dig, og egentlig også løse dine fejl. Gartner, som er en af de større analyseinstitutter inden for teknologi, konkluderede for undersøgelser blandt administrerende direktører, at 46% af den oplevede værdi kommer fra digitale produkter. 46%. Det er alligevel noget. Og det er for 2020, som er lige om lidt. Så i 2020 anslår en stor del af verdens administrerende direktør, at omkring halvdelen af den oplevede værdi kommer fra digitale produkter. Konkluderende, den digitale revolution og teknologisk gennembrud er i gang. Den verden, som vi vil møde, vil være præget af et antal megatrends, den afføder et antal udfordringer og et antal løsninger. Og det leder os til anden del. Hvad kan jeg så bidrage med som diplomingeniør? Hvis I spørger mig, og det tænker jeg, at der er nogen, der indirekte har gjort, så er jeg styrke i processen at frembringe værdi. Så med reference til analyse omkring det administrering, så diplomingeniøren, det kan jo både udtænke, vi kan designe, vi kan implementere, og vi kan drifte. Det er en enorm styrke at kunne følge hele værdifrembringelsesprocessen. Det er noget, det I skal bruge. Vores motto er jo, engineers who can engineer. Det er diplomingeniørens motto. Da jeg gik på skolen, der jokede vi ofte med forskellen på en diplomingeniør og civilingeniør. Vi sagde sådan lidt spøjende, diplomingeniøren, civilingeniøren, han bygger en bro, den falder sammen, og han ved præcis hvorfor. Diplomingeniøren, han bygger en bro, den holder, men han er ikke helt klar hvorfor. Det her, det passer selvfølgelig ikke helt, men det angiver en pointe. Jeg vil tillade mig at citere Ole Andersen som bestyrelsesformand i Danske Bank og siger, industriekspertise er en af de vigtigste forudsætninger for værdiskabelsen. Og industriekspertisen, det er noget af det, I har nu, og noget af det, som I skal ud og specialisere jer yderligere i. Men I skal ikke glemme jeres generelle kompetencer. Når vi taler kompetencer, så taler vi generelt om den her T-model, hvor den øverste barre i T'en, det er jeres generelle kompetencer, og den vertikale, det er jeres specialistkompetencer. I skal kunne kombinere specialistkompetencerne med generalistkompetencerne. Som eksempel, hvis vi har data fra et produktionsanlæg, som skal indsamles for at analyseres, så skal man også kunne finde ud af, hvorfor er det går galt i støvprocessen, er det ovnen, der for eksempel er for kold. Det kræver procesbegavelse, det kræver indsigt, det kræver ledelse, det kræver beslutningsdygtighed, men det kræver også, at jeres fødder er solidt plantet i den tekniske muld. Eller sagt med andre ord, I skal prøve at finde jeres egen jordkølede dybde. Nu satser jeg lidt og siger, at jeg tror, at hovedparten af den, der dimitterer i dag, er fra 1984 eller senere. Det er ikke den generation, vi kalder millennials. Og hvad jeg nu kommer til at sige, det vil jeg tillade mig at kreditere Simon Sinek for. Hvis I er den generation, så har I fået plukket nogle superlativer som narcissister, ufokuseret, dogne og sidde med mobilen hele tiden. I søger et formål, I søger at gøre en forskel, og forresten søger også gratis mad og fodboldbord. I tråd med Steimer bliver jeg så også slutte af med et råd og et opråb og hjælp. Rådet er tålmodighed. Tilfredshed med jobbet. Glæden ved livet. Kærlighed. Erfaringer. Færdigheder. Det kræver tid. I er vokset op i en tid af Facebook og net-tv, hvor behovene tæt på øjeblikkeligt kan blive tilfredsstillet. Hvor man kan se og høre, hvad man vil, hvornår man vil det. Men erfaring og færdighed kræver tid og tålmodighed. Og hvis det bliver for svært, så husk at spørge om hjælp. Man kan ikke alt selv. Og så kommer oprådet om hjælp. I kommer ud som millennials.
Det skal vi som erhvervsliv vende os til. Og her får vi brug for jeres hjælp og lidt af jeres tålmodighed. Det skal ikke forstås som, at alle arbejdspladser er Korsbæk Bank med de gamle dyder. Sådan er det ikke. Men vi har brug for hjælp til at omstille os, til at forstå den nye generation. Kun i fællesskabet mellem erfaring og nytænkning skaber vi værdi og de 1000+ arbejdspladser, som vores land efterspørger. Så verden er fyldt med svære udfordringer givet de 5 megatrends. I skal og I kan være med til at løse udfordringerne, men I skal være tålmodige, og det skal jeres kommende arbejdsgiver også. Det er ikke let, men det er jo derfor, det er jer, der sidder her i dag, og ikke alle andre. Så gå ud og ændre den teknologiske verden, men ændre den på samme måde, som elefanten spises i små bidder. Jeg kommer til at stå i baren, hvis I har lyst til at snakke bagefter. Tillykke med titlen, og til jer, morgendagens rockstjerner, for jeres tid. Jeg glæder mig til at se jer ændre verden. Tak.